Vi har fået helt nyt merchandise, både tracksuits, muslimmåtter, rygsækker og caps, ud over alt det andet, vi har. Jeg vil blive virkelig glad, hvis I smutter ned på linket i beskrivelsen og køb det, inden det er for sent. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på kanal. Og i dag, der er det simpelthen et nyt map, som handler om, at vi er på en øde ø, og vi skal komme ud fra den her øde ø. Og jeg ved ikke, om det kommer til at blive en serie. Altså, jeg ved slet ikke, om vi kommer til at blive færdige i en episode, eller om det overhovedet ikke gider se. Eller om det bliver sådan et langt map, hvor det kommer til at tage længere tid. Så jeg aner virkelig ikke, om det er en episode serie, eller om det bliver sådan 20 episoder. Jeg aner det ikke. Men hvis det er, at det bliver måske at det bliver mere end en episode, så må I da meget gerne lige skrive ned i kommentarerne, om I gerne vil have, at jeg spiller mere af det her. Og måske også lige smide et like, hvis det er, vi kan få, lad os sige, 500 likes på den her video. Og der er ligesom flere episoder af det her, så kommer jeg til at lave det til en serie, hvis I gerne vil have det. Så smid et like, og halløj med dig. Kan jeg ikke samle dig op på en eller anden måde? Er der en måde, jeg kan samle dig op på? Nope, okay, jamen, okay. Det her er det eneste sted, du kan beskytte dig selv fra vejret. Ja, det er rigtigt. De skrev også noget om, at vejret ville kunne, det kommer til at blive sådan stormvejr og regn og tornado og alt muligt. Så, undskyld, kan du fjerne dig fra den her kiste? Yep, tak for det. Okay, vi har fået noget leather cap, nogle torches og en brugt stone pickaxe. Det lyder da bare godt. Kan du sidde? Har jeg allerede en på? Nej, det har jeg ikke. Kom, sidde på mig. Hvorfor gider jeg ikke det der? Okay, der er et eller andet her. Dag 4. Jeg begynder at miste, begreb om tiden. Jeg løber tør for ressourcer på overfladen. Jeg ville ønske, jeg havde en måde at komme ned til undergrunden. Jeg mener, jeg har en pickaxe. Det er da okay. Lad os lige se her. Hvad er der her? Potion of Watersight. Det er så, jeg kan se under vandet. Og så er der alle mulige mærkelige ting her. Crafting table. Der er kun et træ. Okay, og så er der en hel masse af dem her. Og en kylling. Det kan være, når jeg lige skal lade den her kylling leve. Hvis det nu er der flere, så kan vi lave sådan en kyllingefarm. Er der flere kyllinger? Nej, det er den eneste kylling. Er der ikke noget hernede? Nej, det er bare sand. Jeg tænker måske, det der er det gode, det er nok, vi skal... vi skal nok herned. Jeg tror lidt, vi skal grave os ned under i jorden. Det vil nok være den bedste metode til ligesom at komme fri fra det her. Så gør vi nok sådan her. Problemet er bare, at det er sand under, ikke? Det vil sige, at det kan jo ret meget falde ned. Men nu gør vi sådan her. Jeg tror måske, det her det er vejen frem. Det kan vi lige gøre sådan her. Nå, vi kan ikke... Jo, det kan vi. Sådan der. Kan det ikke være? Kan det ikke være her? Hvorfor kan det ikke være her? Er det kun skjold, der kan være her? Det kan godt være. Det her er Minecraft 1, Minecraft Windows-versionen, så det er lidt anderledes. Åbenbart. Jeg troede, det var det samme, men det er åbenbart ikke. Iron. Ja, tak. Iron, det kan vi bruge til et eller andet, tror jeg. Jeg tror, at det vi skal, det er nok, at vi skal flygte herfra. Vi kan selvfølgelig lave en båd og sejle væk, men jeg tror, at de sagde noget om, de skrev noget om, at det ville nok ikke være nogen god idé, fordi det, jeg tror, at det kommer til, at der er dyr derude, du ikke skal møde. Så jeg tror ikke bare, vi kan svømme væk herfra. Det ville nok være en dum idé. Men det her ser jo fint nok ud. Jeg glæder mig lidt til, det bliver aften. Eller gør jeg nu også det? Fordi de siger, at det bliver ikke de bedste aftener, lad os sige det sådan. Hvor skal vi hen her? Iron. Ja, tak. Lidt iron her. Er der slet ikke mere iron? Der er kun én. Jeg ved ikke, om vi skal måske dreje lidt her, og så måske gå den her vej. Mere guld. Vi kan ikke lide guld, desværre. Vores pickaxe er væk i stykker. Og måske det... vi kan lige gøre sådan her. Er det en mere? To mere? Tre mere? Fire mere? Fem mere? Okay, hvor meget kan den her... okay. Kan jeg bare mine forældre uendeligt med den her? Det er en stykker. Okay, sådan der. Så nu... Vi har ikke nogen pickaxe lige nu, men... Det vi har, det er, at vi har en hel masse cobblestone, og vi har også noget træ derop. Og jeg tror, vi skal passe meget på med det der træ, vi bruger. Hvad vi bruger af træ. Fordi vi har jo kun... måske hvis vi kan få saplinger fra det her. Det tror jeg ville være... et æg! Nej, det er godt! Et æg, det vil sige, at vi kan jo måske få flere kyllinger og lave sådan en breeding-ting. Det ville være virkelig godt, hvis vi kunne få det. Breeding, det ville være rigtig godt. Okay, så gør vi sådan her. Og siger sticks. Sticks. Der er en båd. Ja, jeg tror ikke, vi skal... Hvis jeg skal helt... Nej. Det er ikke godt for dig. Der går en torch der, men der kan ikke være andet. Du skal ikke til at dø brænde i et bål. Det kan jeg bare ikke magte lige nu. Du er det eneste form for mad, vi har lige nu. Hvis vi kan få... Nu samler jeg lige nogle æg her, ikke? Og så tror jeg, at på et tidspunkt, så laver jeg nogle... så laver jeg sådan et sted, hvor der kun er kyllinger. Og så kan de jo ligesom være vores madsource. Vi mangler ikke mad lige nu. Kan vi sove? Vi kan sove natten væk. Det ville nok være en god idé, tror jeg. Sove? Ja, tak. Så vi vågner igen. Er kyllingen væk? Kylling?
Please dykker væk. Åh, du der. Okay, puha. Jeg blev lige bange der. Okay, vi har en pickaxe. Måske skal vi nok lige lave to pickaxes. Det vil nok være en god idé. Så gør vi lige sådan her. To pickaxes, så er vi klar til at gå ned under jorden og kæmpe, eller hvad man nu gør. Et eller andet under jorden. Ja, lad os egentlig bare fortsætte, tænker jeg. Ned under jorden her. Det tror jeg faktisk er en god idé. Fortsæt ned og få noget iron. Vi har to stykker iron. Vi skal nok bruge lidt til, til en pickaxe, så vi kan få guld i hvert fald. Og til nogle torches. Jeg har kun et stykke kul. Men var der ikke mere kul heroppe? Jo, der er kul her. Det skal vi i hvert fald bruge til torches. Kun et. Der plejer der aldrig nogensinde at være et stykke kun. Og så lige når vi skal bruge det, så er der kun et. Wow, det er typisk. Er det ikke bare typisk? Der er også et stykke her. Bum. Det var det. Oh, og her, der er meget af det, men det bare ligger bare lidt spredt. Okay, så kan vi jo lige lave nogle sticks og med nogle fakler. Ja, vi bruger tre af dem. Sådan der, 13 fakler. Det burde være godt nok. Så burde vi i hvert fald lige kunne komme lidt længere ned i vores mine ting her. Og er det, skal jeg råbe ja eller nej lige nu? Jeg ved det virkelig ikke. Hvis vi lige lægger den her torch på den anden side. Der, så kan vi nemlig mine det her. Åh nej. Hvad er det her? Jeg har lyst til at have en spand. Hvor meget iron har vi? Vi har kun to. Vi skal bruge tre for en spand. Åh, der er også herop. Åh, oh, der er en! Kan jeg gribe den her? Jeg greb den. Yes, vi skal have en spand. Jeg er ligeglad, vi skal have en spand. Vi skal have en spand med vand. Fordi hvis vi kan få en spand med vand, ikke, så kan vi nemlig komme, hvad hedder det, så kan vi nemlig komme derned, og så kan vi have sådan en vandting, hvor vi kan gå op og ned hele tiden. Det tror jeg faktisk er en rigtig god idé. Yep. Er der lagt nogle æg til mig egentlig? Det kunne faktisk være virkelig fedt. Oh, vi skal også lige have en, vi skal have en furnas. En furnas. Boop. Furnas. Og den lægger vi bare der. Det er altså fint nok. Og så tror vi, tænker vi bruger kul. Vi skal ikke bruge det her wood. Okay, er der lagt et æg til mig? Har du lagt et lille æg? Nope. Det har du ikke. Fair nok. Jamen, du tager bare din tid. Jo hurtigere, jo bedre, så kan vi få nogle flere. Okay, hvad er det egentlig, man bruger? Det er rigtigt, man bruger seeds. Skal vi være heldige, så vi kan få et seed fra det her. Kan vi få et... Oh, vi fik et seed! Ja! Yeah! Vi fik et seed! Vi skal bruge to. Jeg er ret sikker på, vi skal bruge to. Vi skal ikke bruge to, for det, fordi de ligesom kan... Åh, skal vi bruge to? Jeg er lidt usikker på, om vi skal bruge en eller to. Jeg tror, vi skal bruge to. En, hvor vi giver den ene, og en, hvor vi giver den anden. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg kan bruge et seed til. Jo, selvfølgelig, jeg kan bruge et seed til at... Nå, jeg kan selvfølgelig bruge et seed til at lave flere seeds. Nej, hvor dum. Selvfølgelig, vi bruger et seed til at lave flere seeds. Så laver vi lige en hoe. Nej, hvor det genialt. Bum. Hoe. Så gør vi sådan her og siger... vi skal have noget dirt. Vi har også dirt her. Det er genialt det her. Sådan der. Og så siger vi der og der. Sådan. Nu er der sådan en her. Ja tak. Den skal ikke gå i stykker på nogen måde. Vi har tre stykker her. Vi laver en bucket. Sådan der. Så tager vi noget vand. Oh, storm. Om 2 minutter. Get the storm shelter for protection. Get to the storm shelter for protection. Ved du hvad, jeg tænker lige, at jeg beholder det her seed for nu. Kan jeg lige beholde det her seed? Det tror jeg, vi først planter lige om lidt, når det er, at det her storm noget er væk. Og kylling. Åh, oh, kylling, vent. Jeg tror den her... Ja, ja. Hej, kylling. Ja, ved du hvor du skal hen? Du skal herind. Ja, nu er du herinde, ikke? Så det vi gør, det er, at vi siger... Fanget. Nej. Kan jeg ikke lige... Nej! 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 Jeg vidste ikke, den havde så lidt liv! Hvorfor har den så lidt liv? Hvad for en kylling har også så lidt liv? Og det var endda med min hånd! Nej! Det var med min hånd! Hvorfor er jeg så stærk? Har du lagt et æg, måske? Okay, nu skal vi godt nok bede til, at den her, det her æg, ikke? Det her æg, ikke? Der skal være noget i det her æg. Wow, okay. To gode ting. Det er så ironisk ment, fordi det er to dårlige ting. Der er ikke,
der er ikke, vores kylling fik ikke noget, og det kan vi lige skrue for lyden her. Vores kylling, den klækkede ikke ægget, og nu er der kommet en storm. Og det ser ikke rart ud at være derude. Kan vi sove den her væk? Kan vi eventuelt sove det her væk? Det ser ikke rart ud, det her. Nej, hvor er det dumt. Nu har vi i hvert fald et seed. Det forsvandt allerede. Var det bare det? Nej. Hvad fik jeg lige der? Okay. Nej. Men vi mister, vi dør også ned under jorden. Vi skal være her. Det er kun herinde, vi kan være. I hvor lang tid? Jeg vil dø. Det kan være, vi skal lægge vores ting her i. Hvis vi nu dør. What? Kan vi gå ud her? Nej, det kan vi i hvert fald ikke. What? Det begynder igen. Jeg kan ikke sove. Hvad må der ske, hvis jeg dør? Hallo? Bare dræb mig. Respawn. Jeg er overlevet med fuld liv. Jeg har fuld liv nu. Okay. Det er godt. Det er godt. Det er rigtig godt. Så gør vi lige sådan her. Tag dem her ned. Kan vi stadig ikke? Altså, jeg mener... The storm has ended. Okay, godt. Det står der. Så nu er det tid til... vi skal ikke... Altså, selvfølgelig ville det være godt at have en kylling, men det, jeg tænker, der er bedst, det er selvfølgelig at få den der wheat farm kørende. Det er nok det, der er det vigtigste, fordi der kan vi også få mad. Så det er ikke sådan... selvfølgelig er det virkelig irriterende, men... Der kunne ske værre ting. Hvis vi mistede det der seed, så ville det have været meget værre. Så det er godt, vi ikke har mistet det der seed. Okay. Er der monstre hernede? Hallo? Der er emeralds. Vi kan ikke rigtig tage emeralds lige nu. Okay, vi skal i hvert fald have sat nogle fakler. Det er helt sikkert. Fuckles. Fuckles. Hallo i. Hvad sker der herinde? Der er monstre. Der er en monster spawner. Tak for det. Hvorfor er der en monster spawner? Kunne det mindst ikke bare være et monster? Altså, så kan jeg da gøre ting. Altså, monster spawner. Okay, der er meget kul her. Jeg føler bare, der er meget mørkt lige her også. Vi sætter lige en fakkel. Okay, der er meget kul. Det er rigtig godt. Meget kul er rigtig godt. Det vil sige... Og nu kigger jeg den der vej, fordi det er derfra, der sikkert kommer monster. Det er det virkelig rart. Altså, man bliver faktisk ret bange. Hvorfor bliver man så bange? Det er ikke meningen, man skal blive så bange af det her. Er det bare mig? Kig og synes, da jeg spillede det der jungle map ting. Der blev jeg også ret bange. der kom der også en eller anden slange, eller hvad det var, eller en edderkop, eller sådan noget. Der blev jeg også virkelig bange. Jeg ved ikke hvorfor, jeg havde også at se gyserfilm. Altså, jeg blev bare bange. Selvom, hvordan kan man blive bange af Minecraft? Altså, så ved man, så er der noget galt, så skal man se en eller anden læge. Der var også nogle af jer, der sagde, I blev bange. Men altså, jeg mener... Jeg burde bare ikke blive bange. Altså, jeg mener, jeg burde bare ikke blive bange. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror også, der var også mange af jer, der skrev... Hvorfor er du så mærkelig? Hvorfor bliver du bange for det der? Og jeg sidder også der. Jeg ved det ikke. Hvorfor bliver jeg bange? Det er Minecraft. Jeg tror, det er ret høj lyde. Jeg ved ikke. Det er ret høj lyde for mig i hvert fald. Jeg ved ikke. Det er nok ikke lige så høj for jer, tror jeg. I ser det måske også. Jeg tror, de fleste af jer ser det nok gennem telefon eller en eller anden tablet, hvor der kommer lyd ud af speakersne. Men mig, jeg sidder sådan med høretelefoner på, ikke? Så det er ret meget lige i min øresnegl. Lige i mit ørehul. Der kommer der ret mange lyde og høje lyde. Så det er nok, jeg ved ikke, om det har noget med noget at gøre. Der er mine! Der er mine! Vi skal i hvert fald have alt det iron. Hej. Hvad sker der her? Det er godt nok en grande cave, det her. Er du sindssygt, det er stort. Vi har kun to torches tilbage. Dernede ved. Der er diamonds. Ved jeg dernede? Det vil jeg jo faktisk gerne. Der er diamonds. Det vil jeg rigtig gerne ned og have. Hvor meget iron har vi? Vi har 25. Er det nok til at lave fuldt sæt? Det er måske nok til at lave fuldt sæt, men vi skal også have en hel masse tools. Jeg tænker, at jeg kommer først op her, når det er, vi har fået et fuldt sæt med tools og alt muligt. Så kan jeg gå op. For det er ikke sådan noget fare lige nu. Nu har vi, lyst godt, lyst godt op, så der burde ikke være så meget fare her. Der kunne der godt lige opstå en lille fare der. Bum. Og hvor kunne der også opstå en fare? Der kunne sikkert også opstå en fare lige der. Og nu har vi ikke flere torches. Men så er det godt, at vi har flere torches. Sådan, 12 styks. Og der er masse iron her. Det er godt. Vi har lige nu 29 styks. Hvor meget skal vi egentlig bruge? Vi skal bruge 5 for en hjelm. Plus 4 for sko, det er 9. 8 for chestplate. Det er 17. Og så bukser, det er... Skal vi bruge 6?
Det vil sige 23 plus 23, 24, 25, 28, 29, 30, 31, 32, hvis vi skal have alt. Og der er mere emerald. Så vi skal bruge 32. Nu er vi 46. Okay. ja, vi har nok. Lad os bare sige, at vi har nok. Vi har i hvert fald nok. Yep. Mere iron. Det er lige meget. Det er lige meget. Hvad sker der heroppe? Okay, ved du hvad? Vi smutter altså bare opad. Hvordan kommer vi opad her? Det gør vi sådan der. Jeg tænker, vi fjerner den der. Oh, ups. undskyld, den der høje lyd. Jeg kom lige til at skubbe til min mikrofon. Det var ret dumt. Det var virkelig dumt. Så skal der brændes. Boop. Der og der. Vi burde faktisk lave to. Bare så det går lidt hurtigere. Vi har ikke altid i verden herude. Og vi er snart ved at... Nå nej, vi er ikke snart ved at tør for mad. Fordi vi har... Vi har snydt systemet lidt ved at dø. Jeg ved ikke om det... Det må man gerne. Det må man gerne. Jeg tror ikke, den er færdig. Nu er det lidt irriterende, fordi jeg... Nu er det sådan ret meget nye textures, så jeg ved ikke, om den er ikke færdig, tror jeg. Jeg håber ikke, den er færdig. Eller jeg håber, den er færdig, men jeg tror ikke, den er. Er der noget? Skal vi lige skue over her? Der er ret meget kelp. Der er ret meget kelp. Skal vi lige tage en svømmetur her? Lige sådan se terrænet måske. Åh, hvad er det der derovre? Det ser ud som om det er et eller andet. Jeg har ikke lyst til at... Det ser ret... Jeg har ikke lyst til at være herude. Ja. Det ser bare mærkeligt ud det der. Det er måske bare... Det er måske bare sådan terrænet ser ud. Åh oh, nej, det er et skibsvrag. Det er ret sejt det her. Åh oh, nej. Der kommer en storm om 2 minutter. Tilbage. Desværre. Tilbage. Nu er jeg lidt bange for, om jeg kan få groet mit weed. Kan jeg få groet det? Det er jeg lidt usikker på, om jeg kan. Fordi at, nu er der jo nu er der ret meget storm på vej. Det jeg kan gøre, ikke? Hvorfor er der... okay, det jeg kan gøre. Jeg lige så spørge, hvorfor der er de der mærkelige ting der. Men det jeg gør, ikke? Det er, hvis jeg gør sådan her. Kan jeg så lave sådan en protect ting et eller andet ind over den? Hvis jeg nu bare hegner den fuldstændig ind, sådan min lille plante. Jeg skal bare passe på, at der ikke at der kommer lys ind. Det skal jeg virkelig have. Der skal virkelig lys ind her. Fjern lige dem her. Forvent mere. Hvis jeg nu lige hegner det virkelig godt ind her. Det er min lille baby, det her, okay? Det, sådan er det. Sådan gør man nogle gange. Yep. Og så gør vi bare sådan her. Og vi hegner den virkelig bare ind. Der skal ikke være noget her. Kan vi nå det? Det håber vi kan. Vi gør sådan her. Og så skal der bare være lys herinde. Der er lys. Det er godt. Fordi det er noget af det, man lige skal passe på. Det er, at der er nok lys. Vi lægger lige noget mere lys. Og så er der vand. Det er ret godt det her. Og så... Bam, bam, bam. Så burde der simpelthen... Så. Yep. Og hvad med her? Kan vi lige tage noget af det her? Yep. Og så... Oh, det er faktisk nok til at få fuld gear. Vi skal have fuld gear. Vi skal have fuld gear. Kan vi nå at få fuld gear? Vi kan nå at lave en af dem her. Oh, det er faktisk ret smart det her. Og en af dem her. Og en af dem her. Og sko. Ja tak. Så tager vi lige alt det her gear på. Og så skal vi også lige, kan vi nå. Ej, det ved jeg ikke om vi kan. Sådan der. Stone. Vi har ikke nok. Vi har ikke nok. Nej. Jeg vil tilbage. Det kører ikke noget. Det kører bare ikke noget. Det kører bare virkelig ikke noget der. Og vi har ikke noget gear. Nej, noget wood. Oh, der er wood lige her. Nej. Okay, det er faktisk ret godt. Så tror jeg lige, at vi siger... crafting tabel. Vi sover lige hurtigt. Bare for... Bum. Nu er det dag i hvert fald, men det ser ud som om, at det stopper ikke, selvom det bliver dag. Så gør vi sådan her. Og så lægger vi altså bare en crafting table lige her. Bum. Og så skal der laves iron pickaxe. Iron shovel. Eller iron axe. Nej. Iron sword, det er nok bedst. Så gør vi sådan her. Så har vi ligesom de her to ting på. Og så skal vi nok også have lavet... Nej, vi har ikke mere. Det er også fint nok. Og vi kan stadig gå ud, har jeg fundet ud af. Fordi, yep, det kan vi bare ikke. Så lægger vi nok lige alt det her herop. Op med det her. Ikke den her bucket, den skal vi have. Og det her torch noget skal vi også have. Yep, og den her... Sticks ville faktisk være rigtig godt at have, fordi så kan vi lige pludselig lave fakler, hvis der kommer et eller andet. Hvis der sker et eller andet, så kan vi altid lave nogle fakler. Sådan her. Og sådan her. 9 styks. Nej. Hvorfor? Stop med det der. Hallo. Nej, jeg bliver ikke ramt her, hva'? Bliver ramt her? Åh, ja, det gør. Ups, undskyld.
Så står jeg bare her. Så er stormen færdig. Okay, please, den er levende. Please, du stadig er her. Hej. Den er her stadig. Yes. Jeg tror bare, jeg lader dig være sådan der. Yep, der kan du blive. Det er helt fint. Okay, så kan vi have lidt mere af det her. Lidt mere her. Så tænker jeg også bare, at vi laver en økse og en spade. Sådan så vi har lidt af det hele, ikke? Yep. Og så tager vi noget vand i den her. Og ja, så er det en bare... Nej, vent, ved du hvad? Vi skal lige have noget kul her. Vi skal lige have lidt kul, som vi kan lave nogle fakler ud af. Sådan der. 30 fakler. Det er faktisk ikke nok. Altså, hvis jeg er helt ærlig, så tror jeg ikke engang 30 fakler er nok. Vi skal nok lige have noget mere. Og der gør vi lige sådan her. Sådan. Det burde være nok. Så laver vi lige nogle flere fakler. Sådan her. Og så skal vi altså begive os ned i den her cave. Det er, som jeg ikke glæder mig til. Og vi mangler lidt mad. Det er ikke særlig godt, men vi gør det. Vi kan også mine guld nu. Ja, yeah, vi kan mine guld. Fik jeg den der? Ja, det gør. Okay, så nu kan vi mine guld. Golden apples. Rigtig godt. Dag og nat timer. Nok lidt ligegyldigt, tænker jeg. Den behøver vi nok ikke. Der er en monster spawner dernede. Den skal vi måske også lige kigge lidt på. Det kan være. Der er noget guld der. Hej. I hygger jeg stadig derovre. Er der en kiste måske? Kan jeg ikke se nogen kiste lige nu. Noget guld mere. Og jeg synes også, ja. Og hvad med noget emeralds? Emeralds, det er også lidt ligegyldigt, er det ikke? Altså, jeg mener, man gerne have emeralds, men altså, jeg ved ikke lige, hvad jeg kan bruge det til lige nu. Der er ikke nogen monster her. Der er helt ude. Det er helt mørkt, og så er der ingen monster. Jeg ved ikke, om det er meningen. Jeg er lidt bange. Fordi det ser ret, det er ret sådan creepy, at der ikke er nogen creepers. Yep. Jeg skal bare lyse op her. Vi vil ikke have der nogen monster i hvert fald. Der er et skelet. Hallo, et skelet. Vi lyser lige lidt mere op. Og bum. Der er bare ingenting. Der er virkelig ingen monster her. Det kan da godt tage noget guld. Bare lidt. Vi skal altså mine den. Og så kigge ned. Og så se om du kan hoppe derned. Fordi. Nope. Ikke den. Er det monster spawner? Det ligner lidt monster spawner ting der. Det tror jeg faktisk det er. Hvis vi kan komme ind til monster spawner ting bagfra. Det vil faktisk heller ikke være dumt. Eller oppefra. Hvis vi gør sådan her. Nej, det tror jeg ikke er sådan, det virker. Men der er bare... hvis vi gør sådan her igen. Og så bare herned. Og så bare lige en fakkel. Og så bare lige en fakkel mere. Og endnu en fakkel. Og... der er endnu en monster spawner. Det er bare en... Og er det cave spiders, det der? Er det cave spiders, jeg ser? Det er bare her meget cave spiders. Som er de værste i verden. Jeg tror egentlig faktisk bare lukker der. Jeg skal ikke nyde noget der. Lad os lige have noget emerald. Og redstone, tror jeg ikke vi skal bruge sådan noget. Ingenting på nogen måde. Nej, det er det virkelig tændt her. For jeg ved ikke hvordan man går op. Jeg ved ikke hvordan. Jeg svømmer bare rundt her. Yes. Vi skal ikke gå alt for langt ind. Det synes jeg er en dum idé. Hvor er den der skelet ting? Despawnede. Vi har ikke mere mad. Og der er en creeper. Hej. Nope. Det er alt for stor cave til jeg gider at explore hele den her. Eller jo, jeg gider godt, men altså, det er i hvert fald til, at jeg kan gøre det lige nu. Der er ikke spawnet nogen monster herop. Nej, det ser ikke sådan ud. Kan godt lige hurtigt sætte en fakkel her, fordi... altså, spawner der heller ikke nogen der. Men ellers, så går det sgu meget godt. Så tror jeg egentlig faktisk bare, at jeg vil sige tak, fordi I sad og kiggede med den video. Jeg vil rigtig gerne lave en episode mere, hvis I gerne vil have, at gøre det. Så husk at smide et like på den video, hvis vi kan få 500 likes. Så kommer jeg helt klart til at lave en episode mere af det her. Fordi det er ret spændende. Det er ret sjovt at være strandet på noget i. Det ved jeg ikke, hvor sjovt det er. Men det er en ret god udfordring. Og så i næste episode kan det være, at vi kan kigge lidt hernede af, måske. Få de der diamonds, der er derovre. Måske få et eller andet, eller indtage den der monster spawner. Det kunne godt være. Vi måske bare få den fjernet. Det vil jeg lidt faktisk helst af. Den skal bare væk. Så vi ikke skal tænke på den. Og så skal vi da prøve at se, om vi kan komme ud. Altså, jeg mener, bare lige prøve at se, om vi kan tage en eller anden båd og svømme lidt derud af. Eller måske kigge på det der skibsvrag der. Det kunne også være sjovt. Så der er i hvert fald en hel masse ting, vi kan lave i næste episode. Men i hvert fald så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I ser med. Og så er der ikke andet at sige, inden vi ses til næste video. Ej.